Hej og velkommen til Make the Legs. I dag der skal vi lave beanboozled eller beanbosser. Det ved jeg så ikke lige. Channels. Det her det er bare en masse jelly beans. Vi har lagt dem på række her. Og vi har water. Og vi har en spyt ud halvøjse ting ned. Tak. Det egentlig går ud på, det er, nu tager jeg bare lige en tilfælde her. Det er for eksempel den her gule, og Lærke har den selvfølgelig også. Så er der rådne æg, eller smørpopcorn. Og Lærke kan risikere at få rådne æg, og jeg kan risikere at få butterpopcorn, eller omvendt selvfølgelig. Eller også kan vi få rådne æg begge to. Det smager bare mega dårligt. Eller, smørpopcorn, eller smørpopcorn begge to, ikke? Men det skal lige siges, vi har prøvet det her før. Så, vi ved, hvordan det er. Men jeg vil lige læse magen op, hvis der er nogen, der ikke ved, hvad det er for noget. Så. Men vi siger det også, når det er. Der er stinkende sukker, der står det frutti. Så er der lyslukgræs eller lime. Rådne æg eller smørpopcorn, tandpasta eller blåbær. Så er der bræk eller fersken. Og så er der hundemad eller chokoladebyn. Bussemand eller pære. Og vådservietter eller kokosmad. Så vi vil egentlig bare gå i gang. Og vi starter med rådne æg og smørpopcorn, og jeg hader virkelig den her, fordi der er ikke noget godt. Nej. Men det gør det. Ja. 3, 2, 1. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Vi er begge to spillet ud. Og nu skal vi prøve at smage bussemand eller pære. Okay, 3, 2, 1. Pære. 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 Det er fordi, det smager mega godt. Det er sgu bedre med bussemand. Ja. Det smager godt. Jeg sprutter den lige ud. Eller, ja, det er ikke mig. Altså baby wipes eller kokosnød, og er du klar? 1, 2, 3. Baby wipes. Baby wipes. Jeg synes, det smager sæt. Det her, det er hundemad eller chokoladebudring. Jeg er rigtig bange. 3, 2. Hubert. Jeg ved ikke, men den er. Chokoladebudring. Det er en god oplevelse, men det er ikke den bedste. Nu er det så bræk eller first peach fasten. Jeg vil lige sige, at den der taber skylder en tur for sådan en yoghurt På fisketåret. på fisketår, ja. Og jeg har spillet 3 ud, og Lærke spillet 2 ud. Så det her, det er, jeg håber jeg får peach. 3, 2, 1. Jeg ved ikke. Yes, men jeg har slugt den. Jeg har også slugt den. Yes. Jeg har den her bræk med i munden. Ja, det her, det er... Stinkende sukker så frutti. Ja, stinkende sukker. Og vi har lige slugt bræk. Det var virkelig ulækkert. Så ja, men 3, 2 frutti. 2 frutti. Hvad har du fået? Stinkende sukker. Det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald fået 2 frutti.
Den er stikkende sukker. Nu kan jeg smage det. Nu er vi også den her nyslået græs eller lime. Og den kan man ikke spille ud. Altså. Og 3, 2, 1. Lime, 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 lime. Nyslået græs. Jeg vil godt lyde mærkeligt, men jeg synes faktisk, den smager ret godt. Ja, vi kommer til den sidste. Det er blåbær eller tandpasta. Det er jo bare the best. Okay, 3, 2, 1. Blåbær. Tandpasta! Ja! Yes, mand. Den er okay. Altså, den smager rigtig godt, ikke? Men Tandpasta er bedre. Det smager sådan barnetandpasta. Ja, her smager bare sukkerpakket. So good. Ja, det var faktisk alt for den her video. Og selvfølgelig skal vi takke vores kameramand, min store søster. Emilie Smith. Kom herhen, fister. Jo. Ja, hun tør ikke. Hun er sådan en... Hun er vores kameramand, Men og jeg det håber er derfor, I har set det her. Noget hår derhenne fra. Ja. Det var ikke meningen. Altså, jeg håber, I kan lide videoen, og ja, den... Altså, hvis man er sådan en tøse pige eller tøsdreng, så skal man nok ikke prøve det her, men hvis man er sådan lidt våd, så synes jeg godt, man kan så skal man prøve det. Men det er virkelig sjovt. Jeg er lidt overvældet over mig selv, jeg stod på mig. Ja, men og stinkende sukker. Husk at abonnere, kommentere og like, så vil vi være så happy. Så Husk at abonnere så meget. vi ses. Hej.